Goddag og velkommen til Velofit podcast. Vi er klar med en øh, ny, jeg vil kalde det en bonus øh, episode. Jeg sidder her i studiet sammen med Andreas Eidel. Øh, og vi skal øh, skal vende et par øh, par ting som mest omhandler træningslejre. Ja. Og vi det har, øh, vi har skulle overtaget kælderen fra Thomas for gang skyld. Yes. Hvad hedder det? Den her podcast, der kommer vi til at snakke lidt om det praktiske omkring øh, træningslejre. Øh, og øh, så kommer vi til at træ, øh, snakke om træningsdelen i det at tage på, øh, på træningslejr. Ja, lidt nogle, nogle do's and don'ts, ikke? Og sådan nogle fokuspunkter til folk, der skal måske afsted her til foråret. Præcis. Så øh, hvis vi bare skal kaste os ud i det. Øh, første step, når man skal på træningslejr, det, det er pakning. Ja. Hvad, hvad har du erfaringer i forhold til, til pakning af både det kan både være tøj og, og det her med at pakke cykelkuffer ned. Ja, altså jeg har jo været sted nogle gange, og jeg ved også, at du har også, også, været sted og har også lige været sted på, på, en, på en træningslejr øh, nede i Kalbe. Øh, men man kan sige, for mig, så er det sådan, det er vigtigt at have sådan nogle essentielle ting med. Selvfølgelig, altså første step, hvis man skal have sin egen cykel med, det er at have en god cykelkuffert, der kan kunne pakke den ned i. Øhm, jeg, jeg har selv sådan en hardcase, som hvor jeg skal pakke min cykel relativt kompakt, altså det vil sige, jeg skal tage styret af, jeg tager sadelpinden af, og sådan nogle ting. Det, det stiller lidt større krav til sådan dine mekaniske øh, evner. Ja. Yeah. Øh, fordi der er jo, mere der skal, skal skilles fra hinanden ja, og samles igen, når man kommer derned. Og hvis man ikke er så øh, ferm med at tage styr af, og for eksempel nu her med de her integrerede cockpits og integrerede kabler og sådan noget, så kan det godt lidt være, øh, være svært at få de her styr af faktisk. Men så er der jo kommet en masse nye cykelkuffer, hvor man faktisk kan beholde styret på. Og jeg ved, at du lige har købt sådan en, Mathias. Ja, jeg har, øh, jeg har sådan en fra Cycon, hedder den, øh, hvor øh, det eneste, jeg faktisk kan tage af, det er, det er nærmest julene. Så piller jeg selv, jeg piller lige bagskifteren og kæde af og så videre, fordi det er forholdsvis nemt at sætte på, bare for en ekstra sikkerhed. Men ellers skal jeg faktisk ikke pille noget af. Så det tager mig, hvad tager det? Det tager 10 minutter i kvarter, 10 minutter at pakke cyklen ned, og 10 minutter før at ligesom at samle den igen, til jeg, til er klar til at, til at komme ud og cykle. Men det er jo selvfølgelig også lidt mere, den er lidt mere sårbar. Men generelt set så, altså nu har jeg rejst, jeg har rejst med cykel 12 gange måske øh, inden for de sidste 3 øh, år. Æm, og der er aldrig sket noget med min cykel. Mm. Og det var også sådan en type kuffert, jeg havde, før jeg købte den her. Ja. Æm, men man kan altid være uheldig. Mm. Øhm, og man kan sige, at altså jeg, har, jeg har jo pakket en del cykler ned efterhånden, og jeg ved også, hvordan jeg skal pakke min egen cykel ned. Så jeg har ikke noget problem med at pakke min lidt mere kompakt i en hardcase. Øhm, så man kan sige, at det er ligesom første steppet, hvis man skal have sin egen cykel med. Så skal jeg lige sige... En af ulemperne ved hardcasen, det er også, at den er tungere, ja. så det, du kan ikke pakke så meget øh, ekstra øh, fyld ned i cykelkufferten. Nej, jeg, jeg ved, at dem jeg rejser med, de, de synes altid, at jeg har meget med, og jeg får også proppet min cykelkuffert øh, helt til randen. Øh, men, men ja, den, den vejer lidt mere, end, end de her soft, øh, soft cases gør men man kan sige, hvis, det er jo sådan ligesom første step og man kan selvfølgelig også lege en cykel, når man er afsted så man slipper for at skulle have sin egen med. Man kan sige, at vi bruger så mange timer, når vi er på lejr så vi synes det bare det er rast at have vores egen med, og man kan få den med relativt billigt. Men man, man vil også sagtens kunne lege en til samme samme pris, som det koster så få, få vores cykler med. Ja, også fine cykler. ja. og det er også derfor, at en af de spørgsmål, jeg får meget i forhold til nu, Arrangerer vi også selv nogle ture, skal blandt andet sted her i U2. Det det her med, hvad hvis der sker noget med cyklen i transport og så videre, så er det altså ikke værre end at man kan lege en god cykel nede Og hvis man ellers kender sin sadelhøjde og øh, så videre, så ja. så, kan man, så kan man godt, så er jeg helt sikker på, at man godt kan få en god uge på en legecykel også. Mm. Så er det selvfølgelig træls, at man øh, en cykel er gået i stykker, hvis det er det der er tilfældet. Ja. Men øh, så forhåbentlig har man en en god forsikring på den. Og så skal, man nok, så skal man nok kunne få en god træningslejr stadigvæk selv, ja, ja, på en, ja. selv på en en cykel. Og jeg har også været sted for nogle år siden, hvor jeg også var afsted og lejede en cykel, og det var, det var helt fint. Altså man kan sige, der er højst sandsynligt ikke vatmåler på den cykel, man så kører med. Og det er jo så lidt igen, hvad formålet er med med træning. Men, men der er det jo også noget, som, som vi snakker om, at man godt kan køre efter sin fornemmelse og sin RPE og faktisk komme rigtig, rigtig langt på det. Men det kan vi vende tilbage til, når vi lige vender træning. Øhm, men hvad jeg sådan ellers har med, jeg har altid øh, noget værktøj med af en eller anden art. Det er typisk et umbrakosæt eller et eller andet. Selvfølgelig det er det noget, jeg bruger, når jeg skal samle min cykel og skille den af, men det er sgu også rart lige at have øh, alle ombrakunøglerne med. Og i hvert fald, hvis jeg ved, at der er en eller anden speciel øh, størrelse bold på min cykel eller et eller andet, så skal jeg have den med, <laughs> så man ikke står dernede og lige er... Og så skal man have noget ordentligt med til at sætte sine pedaler på og tage dem af igen, øh, fordi de skal også typisk af, når man pakker sin cykel. Så har jeg altid sådan en lille momentnøgle med Så jeg ved at jeg kan bestemme, spænde mit styr Og min sadel efter moment Så jeg ikke overspænder det eller spænder det for let Og sådan en ting Det er at jeg tager altid min bagskifter af min cykel Når jeg pakker den ned Og så ligesom pakker den ind Fordi bagskifteren er bare meget sårbar når der ikke er baghjul på Så den kan nemt få tryk i den der Og så kan du risikere At brække dit geardrop Du kan også risikere at din bagskifter tager skade Og apropos geardrop have også lige et ekstra geardrop. Altså, bare der er sikkert rigtig, rigtig mange, som ikke engang har et ekstra geardrop liggende derhjemme til deres cykel. Men det er altså sådan, at hvis cyklen den bare står, og den vælter ned på højre side, og din bagskifter får et tryk, så er det typisk geardroppet, der, der får et hak. Og så er det altså træls at skulle vente et par dage på at kunne få komme ud og køre igen, fordi ens geardrop er skævt. Så altid have et ekstra geardrop liggende. Og især når du er ude at rejse, så har sådan et med. Det, det synes jeg er en god idé Og så har jeg altid sådan noget som et par kædeled, øh, hvis Fordi man kan godt opleve, at en kæde springer Eller sådan et eller andet Men det er sådan noget, det har jeg også altid i min ryglom Når jeg er ude at cykle, så har jeg sådan en lille multitool Hvor jeg kan have et par kædeled liggende øh, Det er sjældent, at man får brug for det Men, men det er jo typisk, når man ikke tager det med Så er det, at man får brug for det Og så oplevede du noget nu her på din træningsleje, Mathias I forhold til jul Ja, altså, øh, jeg var så uheldig at springe neder hvilket kan ske på, på alle hjulsæt. Og øh, øh, der gjorde jeg mig i hvert fald den erfaring, at jeg skulle have haft min egne ER med. Jeg har typisk, når man får et eller køber et hjulsæt, øh, så hører der sådan nogle ekstra ER med, som passer præcis til, til det hjul, du har. Æh, og hvis jeg nu havde haft de ER med, så kunne, øh, kunne en af cykelmekanikerne nemt lige have, have sat det, den på og lige spændt hjulet op men den havde jeg altså ikke med, og de havde ikke lige en, der sådan lige passede og så videre, så jeg måtte låne et, et, et jeg måtte lege et baghjul dernede. Ja, og uh -huh. hvad skete der så med det baghjul? Ja, der sprang jeg faktisk også en på. Ja. <laughs> så, så, der var jeg helt really to gange, kan man sige. Uh -huh. men igen, det er jo sådan, det er en træls ting og så videre, og nu skete det sådan midt på en tur, og så, måtte jeg, så kørte jeg lidt forsigtigt hjem af. Man kan, man kan som regel godt køre på det så tog jeg det lidt forsigtigt, stod ikke op og vred i cyklen og så videre, mm. og så kørte jeg ned og lejede et baghjul, ja. Æh, og så var det fint. Og det er, jo også, det er jo også noget, som er rigtig godt at have liggende derhjemme, altså de her ting, geardrop, ekstra eger, altså sådan nogle ting, man ikke, som ikke går, går i stykker så tit, men det er sådan noget, det kan godt tage lang tid at få fat i det rigtige til en cykel, Æh, fordi det typisk er sådan nogle, ja, lidt nogle dele, som passer til enten julesættet eller øh, den specifikke cykel i forhold til geardroppet. Ja, så det er ting, der ikke er særlig dyre. Ja, det koster ingenting. Nej. Altså. Så, øhm hvad med, hvad med, tøj og så videre? Nu, ja. Hvis man tager afsted nu her, hvordan ja. vil du... Øh... Altså nu øh, her omkring øh, hvad hedder det, december, januar, februar, der kan, der kan være, godt være meget svingende. Og især når man kører op i bjergene. Øh, så altid have minimum en vindvest, hvis ikke en regnjakke med, når man er ude at køre. Altid have det med i baglommen. Og det, det, synes jeg også, man skal have herhjemme. Altså jeg kører også altid med, med en vest eller et eller andet. Fordi hvis der lige kommer et eller andet, en by eller et eller andet uventet, så er det rart lige at kunne smide det der ekstra lag på. Men jeg synes især, øh, når man kører ned i bjergene, så er det vigtigt at kunne, kunne få det der ekstra lag på. Det er det faktisk også om sommeren. Altså hvis man kører op i bjergene, man kan komme relativt højt op, man sveder en del på vej op, så bliver det altså koldt på vej ned. Fordi du træder ikke, og du er helt våd af sved, og så får du bare den her vindkøling på. Øh, så altid en, en vindvest som minimum, hvis ikke en regnjakke med. Jeg vil nok tage en regnjakke med, hvis jeg skulle afsted nu her. Nu ved jeg så, at vejret i Spanien er, er meget godt, og I, I havde også ret godt vejr nu her. Øhm. Men stadigvæk sådan, at øh, jeg brugte øh, min halsedisse mm. dernede, den havde jeg på næsten hver morgen. Øh, jeg havde, øh, ja, fordi hvor koldt var det om morgenen? 10 grader. Ja, lige præcis. Øhm, og så havde jeg handskerne, handskerne havde jeg faktisk også i brug en enkelt dag nedad. Øh, løse ben havde mm. jeg også på en af ja. dagen til at starte med. Så specielt de her sådan små accessories, altså et par toque også, ja, altså hvis de nu tænkt, er man kan tage aere på, på, og som ikke fylder noget som helst og ja. har med, men altså, det det helt utroligt hvor meget varme en halsdisset rent faktisk giver når man mm -hmm. når man er derude hvis man bliver lidt kølig. Ja. Og så, øhm, så må man have lidt, øh, lidt overfyldte overfyldte lommer øh, eller have en øh, en lille task på øh, på cyklen øh, hvis man foretrækker det. Øh, så jeg har det også altid sådan hellere på den sikre side, end, øh, end at have lidt for lidt med. Ja. Øhm, det øh... er klart. Altså, jeg har også altid det her med altså, de her hvad kan man sige, ting, man kan tage af på. Løse ærmer, løse ben, løse knæ, togkors, nogle nemme skoovertræk, nogle små handsker, man lige hurtigt kan have om i baglommen. Altså alle de her små ting, fordi at temperaturen svinger rigtig, rigtig meget. Der, er, der kan altså være varme, når du har solen på, og ad bakke, kontra på den anden side, hvor du kører i skygge nedad. Altså, der kan godt være en, en, en 10-20 graders forskel faktisk. Ja. Øh, og især, altså, hvordan det føles, føles for kroppen. Ja. Øhm, så det der med selv at kunne, kunne regulere efter varmen, det er, det er meget vigtigt, når man kører i bjergene, vil jeg sige. Godt. Hvad hedder det? Hvor vil du tage hen, hvis du skal på træningsleje nu? Ja, yeah, altså nu er der jo, øh, der er jo rigtig mange, som er, har været i kalbe nu her. Du er også, øh, også en af dem, og man kan sige i hvert fald blandt A-ryttere, sådan den danske elite, her der vi havde lige 14 dage med sne, der skulle man have med med lov for, at der var mange, der søgte, søgte til, til Spanien. Øh, så der er jo rigtig, rigtig mange, der tager til øh, Kalbeområdet og til Spanien. Og det er også sådan, alle profholdene har faktisk træningslag omkring øh, kalbe. Man øh, er Indias, ja. som holder fast i Mallorca. Ja. Øhm, nede omkring kalbe ved, ved Alicante-området i, i Spanien. Og der er en grund til, at de tager derhen. Altså førhen, så har det været sådan meget med, med det mikroklima, der er i det område. Altså det er, sådan et, det er sådan lidt specielt, den måde, det ligger i forhold til bjergene og, og kysten. Så der er, altså der, der er ikke så store temperatursvingninger øh, i det område. Nu kan man sige, der er sket lidt med klimaet. Det, det er svært at komme udenom, så der er også flere øh, svingninger. Jeg ved for eksempel, sidste år var det ikke nær så godt, som det er i år. Altså, I havde været næsten op til 25 grader en dag, havde I ikke det? Jo, det er jo tæt på. Ja. og hvornår var du afsted, Mathias? Det var jeg fra 1. december til 10. december. Ja. Altså, det var, det var helt perfekt cykel, cykelvær ja. Men igen, man kan jo også, man kan jo også være uheldig. Ja. Der ser det ud til, at hvis man vil være endnu mere sikker på vejret, så skal man tage til de... At tage til Tenerife, ja. øh, eller ned i det eller nogle af de der øer der. Præcis. Og det, der har jeg også været, været afsted mange gange. Jeg har været meget på, på Futurantura-cykel. Og det er simpelthen, det blæser noget mere, men man er lidt mere sikker på, på temperaturen. Ja. Øhm, Mallorca er lidt mere usikker, vil jeg sige. også er ja. også lidt mere usikker. Lidt ja. koldere, typisk. Også områderne i Italien, Luca og sådan ja. nogle ting, de, de kan godt være kolde nu her. Så der vil jeg vente, til vi snakker marts, april, typisk med at sådan Ja. Men altså ja. sådan nogle steder hen. Men, men de kanariske øer og så øh, Kalbeområdet, øh, det, det er nok de steder, der, der er raster at tage hen lige nu. Ja, og så vil jeg sige, at en af de fede ting ved Kalbeområdet, synes jeg personligt, øh, det, er, øh, det er vejene dernede. Mm. Det er sindssygt gode veje. Det er virkelig få steder, man kører på dårlig asfalt. Øh, så det ruller bare generelt set godt, øh, det hele. Øh, fede stigninger at træne på, de er ikke, de er ikke for stejle. Selvfølgelig kan, man, kan der godt komme en lille, en lille rampe et sted, men ellers er det generelt set sådan nogle lidt blødere stigninger, sådan omkring 5 procent. Ja. og man kan også få de her længere stigninger, hvor man kører altså fra nærmest 0 op til, til 1000, over 1000 øh, hvad skal man sige, højdemeter. Æ, så man kan også få, få stigninger på... 15 km dernede. Mm. Æ, men det er ikke sådan nogle, man skal, møve sig op over. Øh, man skal ikke sådan kæmpe. De er ikke så stejle som i Frankrig og Italien Nej. og sådan noget. Det, det er også, det vil også være et sted, hvor jeg vil sige, at hvis man bare sådan en, en almen øh, motionist, så vil det være sådan et sted, hvor man kan tage ned og så have en mega fed uge, fordi ja. man rent faktisk kan ligge nogle ruter og så videre på omkring 100, øh, 100 km med, lad os sige, små 2.000 højdemeter, hvor stigningerne kommer på en, øh, mm. på en god måde. Og du kan jo faktisk også køre en overvejende flad tur dernede. Det kan man, man øh. kan sagtens køre flad. Så, så det er jo derfor, at, at terrænet er meget varierende dernede, og du ikke skal over en eller anden led-led-stigning hver dag for, for at komme hjem. Øhm, så, så, det, så det er sådan et område, hvor der er rigtig, rigtig mange cykelhold, der tager hen. Og også, altså, man kan sige, at hele området nu her, de lever af cykelrytter. Så det er det, der er fokus på. Øh, de ved godt, at mange af profholdene tager derned, og mange af kontinentalholdene fra, fra hele Europa tager til Kalbe for at træne. Og det er simpelthen fordi, det er nemt at komme til det er billigt, og det er meget, meget Og alle hotellerne er stort set også indrettet efter det. Altså, øhm, på, ved også vores hold Bornholm, der, der, øhm, der vi os typisk ind på det samme hotel, Krabben i øhm, Og det er jo sådan, at vi får vores helt eget kælderrum dernede, hvor vi kan opmaksimere alle vores cykler og sådan nogle ting. Øh, der er en cykelvask i kælderen og sådan nogle ting. Så der er bare sådan forberedt til cykelhold også. Øhm, og det er en af grundene til, at mange af de her profhold og, og cykelhold tager, der, tager sted. Ja. Og så vil jeg sige, så det Det var det første gang jeg var der Det er en oplevelse at komme ned på det her tidspunkt og se alle de her proffer øh, ja. komme kørende. Øh, så hvis man sådan har en lille smule at det, det der med at komme lidt tæt på, hvad skal man sige, profferne, så er det altså en fed måde at gøre det på, øh, ja. hvor man bare kan se at de kommer kørende der i deres små grupper og øh, og så videre. Øh, det var en det var en stor oplevelse for mig. første gang jeg var afsted på træningslejr for et par mm. år siden at at man så lige pludselig bliver overhældt af hele Quickstep-holdet og Philippe der i regnbugestriber, det, ja. det var en stor oplevelse. Ja, det er jo det, der er lidt unikt ved cykling, ikke? at det er sådan set de samme veje, vi alle sammen ligger og træner på, hvor man kan sige fodbold, jamen, der spiller de på lukket fodboldstadion og sådan noget, ja. men du kan faktisk køre på de samme veje som profferne. Der, der er sådan nogle ting, man skal ikke køre efter dem og sådan noget. Nej, det det at lægge sig på hjulet ja, af dem. lad være med det. Det er fint at lige at vinke, men lad være med at forfølge dem, hvis man møder dem. Det, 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 skal man, det er der ikke nogen, der synes er sjovt. Nej. Det, øhm, de er ude for at træne, ja. og også sådan sikkerhedsmæssigt, ja. øh, de er jo bare sindssygt gode cykelryttere, ja. øh, og gode til at styre deres cykel og sådan noget, så, øhm, så dem, øhm, ja. og det, det synes jeg generelt set, det er god stil, det der med, at man ikke sådan hægter sig på andre grupper og så videre der kommer opad, øhm, det... Øhm, sådan har jeg det personligt, ja. at jeg synes, det, det er en smule sådan provokerende, hvis jeg sidder og kører et eller andet på stigningerne, der er en eller anden, jeg ikke kender, der lige pludselig sætter sig på hjul. Eller man er ude og køre med et par stykker, og der lige pludselig kommer nogen og hægter sig på. Mm. Øhm, ja. Jeg Ingen. har det sådan lidt ligesom, at og det gælder sådan set også herhjemme. Men jeg har lidt ligesom, hvis jeg er ude at cykle med en kammerat herhjemme, og der er en, der sætter sig på hjul ude på at sådan, Det er lidt ligesom at sætte sig hen. Ved samme bord Ved nogen der sidder på en café ja, Fordi man kan sidde og snakke Om alt muligt andet ja, privat. Man sidder altså, en, ja, en, en personlig samtale Så man sig. ikke nødvendigvis føler At der er nogen andre Der lige skal, så, øh, skal være med i jeg synes det er noget helt andet Hvis man, øh, hvis man spørger pænt ja. øh, Om det er okay man lige, øh, man lige sidder på jul her De næste øh, 10 kilometer ja. Eller sådan noget så, Fordi så har man også selv Muligheden for at sige Vi vil egentlig bare helst køre selv Ja, øh, eller Men, man Men typisk så får man selvfølgelig altså, så, får man, altså, så får man Ja, ja. Så, ja, jeg har aldrig været ude for at sige nej. Nej lige præcis. Men, så det er altid god lige lige at spørge. Øh. Det synes jeg. Ja. Hvis vi så nu har vi som ligesom vent øh, kort de her nogle af de her praktiske ting. Øh, hvis du skulle sige det vigtigste eller nogle af de vigtigste ting, hvis man tager på træningslejr, lad os sige fra nu af og så hen mod uge syv, mm. øh, hvad, hvad hvordan vil du lægge fokus? Jamen altså, det vil, det vil jeg jo lægge lidt ligesom, som vi også øh, advokerer for i vores træning. Altså nu kan man sige, når man er tager afsted, så tager man typisk sted med det formål at træne. Så derfor kan man også øh, lægge en større mængde. Så det er så det, jeg vil have som fokus. Og især i den her periode, det skal være fokus på at få noget, noget mængde ind, få noget base ind. Ikke køre øh, nødvendigvis hårdt træning, men måske køre lidt mere, øh, uden at og, og smadre sig selv fuldstændig, sådan at man kører en, en længere tur, og faktisk har overskud til at køre øh, træningen dagen efter os. Og hvis vi nu prøver at sige, at vi tager udgangspunkt i en sådan en god motionist derhjemme, der på nuværende tidspunkt kan træne omkring 10 timer i ugen. Det er lidt en kombination af home trainer og en længere mm. tur i weekenden osv. Hvad vil du sådan et skud for hoften øh, sige sådan timemæssigt, han skulle sigte efter at ramme? så vil jeg nok godt kunne gå op til 20 timer. Ja. Øhm, men jeg vil nok heller ikke mere end fordoble øh, træningsmængden. Det Nej. er også meget. Øhm, og man skal jo også huske at justere til inden og efter. Øhm, men, men det vigtigste for mig er simpelthen at, at komme afsted og ikke øh, føle, sig, at man har kørt fuldstændig ned. Øhm, sådan, at man også vil kunne træne, når man kommer hjem igen. Ja. Øhm, så, så det det hvis man tager afsted nu her. Jeg øhm, har det sådan. Øh... For mig, øh, også hvis jeg sender atleter på øh, på træningslejre, og nu skal jeg selv have en stor flok med i, øh, i U2, mm. øh, det vigtigste, eller en af de absolut vigtigste ting, i forhold til om de kommer ud på den anden side og får noget ud af træningslejren, det er, om de spiser nok på cyklen. Mm. Øh, og der skal man altså spise mere, end man også gør herhjemme, ja. fordi du træner en større mængde. Så... Øh, hvis man vil sikre sig, at man får en god træningslejr, også sådan træningsmæssigt, og kan komme godt ud af det, og komme hjem, få lidt hvile, og komme i gang igen forholdsvis hurtigt, så er det bare sindssygt vigtigt, at der ryger nogle kulhydrater ned, når man er ude at cykle. Ja. Og jeg personligt så, på mine lange ture, zone 2 ture, måske med noget sådan høj zone 2, fat max, osv., så indtager jeg Omkring 100 gram i timen på sådan en mm. træningslejr. Ja. Æ, og det er det, der gør, at jeg kan køre mange timer og køre, øh, at jeg også kan fordoble min uge, altså mit uge-time ja. herhjemmefra. Fordi hvis vi siger, at jeg i gennemsnit ligger på omkring 15 timer herhjemme, så har jeg på træningslejren op omkring 30 timer. Ja. Men det vil jeg ikke kunne, hvis jeg spiste 50 gram koldhydrat Nej. i timen, om det bare er zone 2. Øhm, Helt Helt det, er, en, øhm, ja. det også, er det, hjælper også en med at restituere. Og det kan godt være, at spiser man lidt for meget i sin træning, jamen så bruger kroppen det bare efterfølgende til at, at genopbygge og restituere af. Ja. Øhm, og jeg, altså, nu plejer jeg at sige til, øhm, til folk, at øh, det, er ikke, det er jo ikke lige den uge, hvor vi skal tabe os to kilo øh, og være i underskud. Øh, jeg synes stadigvæk godt, nu gør jeg det selv, øh, hvor jeg var, da jeg var i stedet i to, rent faktisk prøve at have Fokus på at spise lidt mere de rigtige ting og så mm, videre, ja. i stedet for at jeg også bare fylder mig med slik og chokolade og sådan noget, og, som jeg også tidligere har gjort. Ja. Og, og det, det føler jeg også lidt kan være en faldgruppe det her med, at man tænker, okay shit, jeg har været ude at cykle fem timer i dag, nu kan jeg bare æde fuldstændig, hvad jeg har lyst til. Ja. Mm. men jeg vil også sige, hvis man ikke har øh, vægttab som et decideret fokus, så ser jeg ingen øh, ting galt i, at man gør det. Men hvis man, ligesom mig, er opmærksom på sin vægt og gerne vil ned i vægt, mm. så, øhm, så, bliver jeg i hvert fald, så bliver man nødt til at tænke over det. Jeg, ja. Så jeg sørger for at spise ekstra af almindelig mad, rigtig ja. mad. Og så holdt jeg mig lidt mere fra de, fra de søde sager, når jeg ikke sad på cyklen. Ja. Øhm, og det, det fungerede faktisk, faktisk overraskende godt. Så vil sige, øhm, det her med, at man, hvis man for eksempel bor i lejlighed, som som vi gjorde, eller et lille hus, da vi var afsted i flok. Det her med, at man har forberedt noget, man kan få lige, når man kommer hjem. Ja, er noget så der, mad klar. Ha' noget meget klar, så man ikke først skal ned og handle, og, og så videre, så lige pludselig er der gået 45 minutter, inden du har fået noget vores. Ja. Det her med, at man, man faktisk kan få det inden for de første 10 minutter, ja, det fra når det er du klart. kommer ind. Det er, klart. Det, øhm, det er sådan nogle små ting, som bare betyder ekstremt meget, i forhold til, at man mm. kan holde til den mængde, der ligesom er lagt. Fordi jeg tror, hvis man gør alle de her ting rigtigt, med kost, så øh, så kan folk også holde til at køre øh, mere end de lige regner med ja, og faktisk faktisk have det godt øh, både dernede. Selvfølgelig kan man blive træt og så videre, men specielt også når man kommer hjem. Ja, Æm, så jeg har også sådan nu øh, med dem, jeg skal med i U2 der, der har jeg sagt til alle, at øh, jeg vil have, at de tager det her med. Øh, kulhydratet indtaget under cykelturene sindssygt seriøst. Og de lige bruger de her, og de, det tager jo ikke mere end 5 minutter, men lige får lagt en kort energiplan for mm. de forskellige dage, så de ved, de har øh, energi med i lommerne, så de kan få 80-100 gram kulhydrat i timen. Ja, og bare vide, hvor meget det er. Altså, Præcis. Stedet, ikke? Altså, det er også derfor, jeg anbefaler, at øh, man har en, øh, en køkkenvægt med, mm. så man kan veje sin dunke i forhold til, hvor meget kulhydrat der kommer i, så man ikke står og suser sig frem med mm. en, øh, en ske det har jeg selv gjort før, hvor jeg har troet, at fire sker det sker det svarede til 60 gram kulhydrat, yeah. men så i virkeligheden så svarede det kun til til 40, mm. og det er jo sådan noget, det er jo små ting, men når man så skal cykle 30 timer på en uge, så så er det bare noget der rent faktisk kan betyde om det bliver en god en god tur og sådan en god træningsmæssigt eller om det bliver en en lidt dårlig tur mm. og sådan at man også kan blive ramt af sygdom og de her yeah. ting når man kommer hjem klart. Så hvis vi prøver at dykke lidt ned i træningen, Mathias, vi, ja. nu, nu, nu nævnte jeg bare kort, at jeg vil have fokus på den her mængde, men øhm, det har vi lige været omkring. Jeg synes også godt, at vi særligt kunne tage lidt udgangspunkt i den uh, træningslære, du lige har været på, fordi det er jo der har vi jo uh, sammen sparet omkring, hvordan du skulle træne dernede. Og man kan sige, det var så i starten af december, uh, der var fokus på mængde, men uh, og der, der var det sådan, så sætter vi der til at køre noget, noget fedtforbrænding, noget, noget fatmax på, på nogle stigninger, uh, og ja, der så kører vi det her, det her og nu opsummerer jeg lige igen, selvom at vi har nævnt det mange gange, men mm. fat max, ja. øh, når ja. vi snakker fat max, så snakker vi topzone 2. Ja. Og det er altså her, vi sådan stimulerer vores mitokondrier allermest, øh, allerhårdest, kan man sige, med fedt. Mm. Øh, hvor det er fedt, der er den sådan primære energikilde. Ja. det er præcis. Og hvis man får lavet en laktat tæt, så, så er det LT1, yes. øh, vi snakker om her. Præcis. Øhm, så, så det har været fokus på det. Og så spurter. du, øhm, det var sådan det, din primære træning bestod i dernede, udover bare at komme ned og få kørt en, en god, en god portion mængde. Øhm, og, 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 det var ikke ret meget mere end det. Altså, øhm, og man skal jo heller ikke være så bange for at gå over sin, sin zone 2, fordi der, man skal jo også op ad stigningerne og sådan nogle ting, men man skal bare sådan, det er bare inden for, for spænder, også, I kører i en gruppe, og det, det er svært altid at, at, få det tilpasset. Men så kører lidt, lidt fat Max på nogle bakker, kører nogle lidt andre intervaller, lidt højintens kørte du også en dag, og der snakker vi sådan noget VO2-træning. Ja. Øhm, men jeg så, tror... Det var kun en enkelt dag, du havde det var det. Fat Max, og, og så ellers var det fatmax, og så spurgte dig til sidst på dine på din ture. Jeg vil, jeg vil næsten altid synes, det, det er fedt, og det er godt også træningsmæssigt, hvis man kan få lagt hårdagen, ja. en hård dag ind, hvor man kører øh, over sin syregrænse. Ja. Øhm, det, er der, det er der sådan set flere forskellige årsager til. Og det men, er, det, når vi snakker træning nu her. Yes, præcis. Altså hvis, hvis vi lægger det, den træningslejr lidt senere op mod sæsonen, så vil vi skulle køre noget mere højtændst. Yes. Øhm, dels så har man, øhm, kan man godt få syns meget lyst til det, mm. når man kommer ned i sommer ja, ja. og sommer. Ja. Så det vil jeg faktisk næsten sige, at for mig er det næsten nummer et, at have en hård træning, som jeg sådan både glæder mig til og frygter en lille smule. Mm. Øhm, men jeg synes, det vigtige det er, at man holder det til, lad os sige på nuværende tidspunkt, en dag, måske to for nogen, mm. kan, kan godt klare to hårde dage på, lad os sige, otte dage. Ja. Æ, men at der ikke bliver for meget, øh, hvad skal man sige, zone 4 og 5 ja. Æ, på de andre ture. Æ, så der vil jeg virkelig være opmærksom på mine zoner. Mm. Og som du selv siger, hvis man lige går over for lige at øh, komme med øh, gruppen og ja, så ja, osv., det, sker der, det er ikke noget... Det sker der i hvert fald ingenting med, hvis man ellers bare spiser ordentligt, mm. og så videre. Ja. Og nu snakker vi jo også mere til den mene-emotionist, end vi snakker til licensrytter. Yes. Og noget. Altså, licensrytter vil skulle have lidt højere stimuli og lidt mere af det. Men sådan, hvad kan man sige, den mene-emotionist, den som, som vil prøve en, en træningslejr nu her i foråret, der, er det, der, er det, der vil det være, være en fin måde, det her med at have fokus på mængden, ikke? og så, yeah. øh, så kende sine sin grænser, og så og køre, køre den her fedtforbrænding på på stigerne ja og så holde lidt øje man kan holde lidt øje med sin puls på stigerne også mm. altså jeg tror på mine sådan øh, faktisk på nærmest alle dage undtagen den hårde dag så kan det lige være der er nogle enkle i forhold til når jeg kører den spurgt og så videre men ellers øh, har min puls ikke været over øh, 150 mm. øh, på de her ture i løbet af 6 timer mm. øh, så, så vi holder det øh, man holder det sådan rimelig rimelig lav intens ja. øh, og man bliver bare overrasket over, hvor øh, godt kroppen har det. Ja, ja, fordi du har jo responderet ret godt oven på din leger, altså også efter du kom hjem. Du kom hjem, var ikke udkørt, og kunne godt altså, køre en god mængde træning øh, ugen efter du kom hjem også. Og det var sådan set også noget, vi snakkede en del om, at det var relativt vigtigt, at du kunne komme hjem og kunne falde ind i din rytme igen og få kørt nogle, nogle gode træninger. Og du havde to rigtig gode træninger her i weekenden, for eksempel efter, altså efter du kom hjem. Præcis, jeg har, jeg har haft det rigtig godt. Man skal lige være opmærksom, når man kommer hjem. Det her med, at man kan egentlig godt føle sig frisk de første ja. par dage. Ja, det var lidt det, vi snakkede med Jesper Winkel om præcis, i de sidste podcast også. Præcis, det her med, at man godt kan føle sig frisk de første par dage, og hvor man tænker, at nu skal jeg lige på cyklen igen og så videre. Jeg vil sige, lad være altså en god sådan huskeregel, og det synes jeg faktisk det er det er generelt for øh, både øh, rigtig gode cykelryttere, men også motionister, to dage fri ja, øh, eller være. en dag helt fri når du kommer hjem og så en dag med styrketræning mm. øh, men sådan som udgangspunkt har de her to dage fordi hvis du så er smadret, så vil du også kunne begynde at mærke det derefter. Yeah. Øh, så kommer trætheden virkelig, når den får lov til at slappe af i to dage. Øh, så, øh, så det er sådan en god øh, måde at give kroppen lov til lige at bearbejde sidste uge, sådan mm. øh, mange timer osv. Og, og så kan man tage en vurdering derefter i dag, ja. om hvordan har jeg det. Ja, øh, man vil også kunne mærke det, på øh, hvis man er sådan lidt i ubalance, at man kommer hjem og er sindssygt sulten. Mm. Det har jeg også gjort før, hvor jeg kom hjem fra træningslejr, ja. hvor den første dag, det er egentlig okay anden, tredje dag, så bliver jeg bare sulten, ja. som i rigtig, rigtig sulten. sulten. Ja, Æm, og det er, det er sådan et, dels kan det være et tegn på, at du ikke har fået nok øh, dernede, men også bare et tegn på, at din krop, den er, den, den er, den er sådan lidt på limit, ja, ja. Øh, så den har brug for, brug for nogle, øh, nogle kulhydrater. Ja, lige præcis. Ja, og det, det er jo bare kroppen, der giver et signal om, at, at den, den mangler noget. Det, det er jo derfor, at man, at den, den reagerer sådan, fordi hvis man ikke træner, og den bare, man bare går og til, fordi kroppen mangler noget arbejde arbejder helt vildt. Præcis. Øhm, skal vi lige hurtigt snakke lidt om, de nu to lejer her. Hvad, hvad, hvad bliver fokus der? Øhm. Øhm, det bliver egentlig øhm, nu er det sådan, nu er det lidt en kombination af folk jeg skal have med primært ja. folk jeg selv træner. Mm. Øhm, så det er dejligt nemt for mig, at der har jeg også mulighed for at kunne øhm, lave en lille smule specifikt. Ja. til dem der nede der kommer et overordnet program men så, har, så sparer jeg jo med mine atleter undervejs i forhold til hvordan de har det og så øh, men grundlæggende bliver det mere eller mindre samme fokus som i starten af december øh, dog kommer der til at være for mit vedkommende en dag ekstra hvor jeg kommer til at køre noget sådan semi hårdt mm. ikke øh, ikke to V2 max træninger men sådan en en lad os sige, en sweet spot øh, terskeldag Ja. Øhm, for at få for et ekstra stimuli. Ja, og sweet spot, det er jo sådan lige, lige under ens øvre tærskel, så det er lt 2 eller syregrænsen, som, som den også Præcis. præcis. Øhm, men ellers så bliver det øh, mange timer. Øh, fat max. Hvor lang tid er det sted? Er det nu? Øh, vi er sted, vi har, øh, vi kommer til at køre, øh, kommer der ned, har en dag, hvor vi kan rulle, mm. køber tre dage, ja. en hviledag, tre dage. Ja. Og der var en ting der, du lige sagde, hviledag. Ja. Det er også en ting, især for motionister, hold nu den hviledag. Vi ja. skal ikke køre 6-7 dage i uden og øh, holde den her pause. Nej. Og en hviledag er altså ikke at køre to timer. Overhovedet ikke. Altså nu, på, nu kan jeg tage for mig i december, der øh, Der cyklede vi slet ikke på vores hviledag. Nej. Vi holdt helt fri. Ja. Øh, vi gad ikke øh, skulle i tøjet osv. for at øh, rulle i... Øh, i 10 eller i 20 minutter, og Nej. sætte os ned på en café og så videre. Vi hyggede os bare derhjemme. Ja, og det er jo super fint. Altså ja, man kan det. sige, det vi plejer at gøre, det er at netop at rulle, rulle 20 det minutter, sigt. en halv time et eller andet sted hen, sidde og få en kop kaffe, og rulle hjem igen. Og ja. det er sådan set bare for, for dagen til at gå. Ja, øh, med og hvis vejret hvis også er godt og sådan noget, ja. så, er det, øh, så er det dejligt at gøre, specielt ja. også hvis man er nogen flere, der kan gøre det sammen. Ja. Øh, men jeg vil aldrig køre mere end en time. Nej. Øhm, det, vil, det vil jeg personligt nej, ikke. Altså jeg ved med. det der er jo nogen, som har en større mængde. Der kan man godt rulle halvanden time, og måske endda to timer stille og roligt, fordi det er meget lavtænst. Ja. Men, men, men jeg vil man sige... Får min, bare ikke, jeg, nej, jeg kan bare ikke sådan se... Nej, sådan, nej, hvorfor? Hvor, altså, så, så skal det jo netop være, fordi at man lige skal ud til den der café, og ja, ja. det lige passer med, at man kan køre med nogle andre, og så videre. Men jeg vil også sige en time, halvanden, eller bare holde fri. Ja. Så, og, men det er sådan en ting, som, som, jeg ved, der er mange motionister, også typisk hvis de er afsted sammen, jamen så holder de ikke nogen hviledag, eller så bliver det sådan noget, så kører, no, så kører vi bare lige en så tre timer roligt på os. det er bare ikke afslappning, især ikke, hvis man kommer fra at træne 10 timer i ugen, Nej. så altså, så, ja, så, cykel to, to til tre timer, det er altså ikke en hviledag, ja. øhm, så husk den hviledag. Nå, ja. I havde tre dages træning, en hviledag, Mathias? Og så tre dages træning. Og så tre dages træning, ja. ja så det, det, er sådan en ret klassisk, ja. hvad skal man sige, opbygning. Øhm, og det kommer til at være sådan, at øh, den hårde dag, den kommer til at ligge på den, øh, hvad skal vi sige, reelt set den tredje dag. Mm. Fordi vi har en dag, hvor vi kan starte med at rulle. Så kommer vi til at køre øh, sådan lidt mere lavintens. Første reelle dag, og så kommer vi til at køre hårdt. Mm. Øh, det er der flere årsager til. Dels så øh, så har man lige haft øh, de første to dage der til at få kroppen i gang. Og så er det, øh, så er det for at stille lysten til mm. en lille smule til at, øh, at køre hårdt. Der er sådan lidt psykisk i det, at øhm, så har man nemmere ved, det har jeg i hvert fald også selv personligt, så har jeg nemmere ved at tage det stille og roligt den første dag, for eksempel. Mm. Og jeg synes specielt de første par dage på sådan en træningslejr er sindssygt vigtigt, at man ikke overgør det. Øh, for yeah. det kan man nemt komme til. Yeah. Øh, og der vil jeg bare sige, få kroppen i gang. Mm. Øh, tag lidt af tempoet af. Øh, tag det stille og roligt, da de første par dage. Og så kan man så have den der hårde dag der, hvor man virkelig får stille lysten til at øh, og sådan give en gas på en stigning og, og det der, ja. øh, så vil det være en lang dag. Og så er det lidt samme, sådan øh, hvad skal man sige, opskrift anden anden del af lejren. Mm, ja. øh, en lidt roligere, en hårdere og sådan en lang dag, ja, ja. Og så er det jo også en ting, som, som vi synes, at den, den længste tur skal altså ikke ligge lige inden du tager hjem. Øh, det er virkelig, virkelig dumt. En ting er, at du, du er træt, og så kører du dig selv hele kælderen, og typisk lige en rejsedag, hvor at du måske skal tidligt op og fange en fly, og kroppen er bare fuldstændig på pumperne, og du har ikke sovet ordentligt og sådan noget. Lad være med at lægge den længste og den hårdeste dag, lige inden du skal, lige inden du skal hjem. Øh, det, er, det er ikke særlig smart. Nej, det er det ikke. Øh, så vil jeg måske hellere lægge den dagen efter en hviledag, for eksempel. Ja. Yeah. Øh, eller øh, det, det, det var et godt tidspunkt at lægge en lang ja, ja. altså en lang zone to tur ja. også øh, men der er mange forskellige måder man sådan kan bygge sådan der. en træningslag op men øh, hvis vi sådan lige skal summere op mm -hmm. så øh, ikke være bange for det her med at skulle rejse med en Nej det er der en grund til. Vi har rejst meget, og jeg har, jeg har aldrig ødelagt en cykel Nej. i en cykelkuffert. Og hvis der var noget, der skulle ødelægges, så hvis man ellers tager til øh, sådan cykelturistede steder, så kan du lege gode cykler. Yeah. Så har styr på din sadelhøjde og de her ting, ja. så skal det nok gå. Ja. Æh, det samme, hvis man springer en ære mm. eller så videre, så ja, er der ja. muligheder. Ja, det er det typisk skal man, altid cykel, det skal cykelmekanikere. Man, det skal man ikke se for, for sort på, kan Nej. man sige. Æh, spis og øge dit kalorieindtag på cyklen, altså dit øh, koldhydratindtag på cyklen, øh, til, altså, så du spiser mere, end du også gør herhjemme på dine to mm. to ture, fordi du skal køre mange dage i streg. Ja, det er præcis. Æh, forhold en hviledag, og det er altså hviledag, enten helt fri, eller øh, jeg vil sige sådan en grundregel, Uh, øh, puls 120. Yeah. Øh, sådan generelt set. Ja, <laughs> altså, det er ikke helt Let, Ja, det vil sige en lille klinge. Mm. Øhm, og så øhm, ikke køre din længste og hårdeste tur sidste dag. Nej. To dage, alt efter hvad man lige er, men giv kroppen to dage, når du kommer hjem, ja. hvor du lige kan få lov til at komme der og mærke efter, hvordan har kroppen det egentlig, og så kan du tage en vurdering ja. derfra. Og lad være med at køre for hårdt de første dage på din træningslejr, ja. og smadre dig selv. Altså, hvis, det, hvis du har det godt, så gør det sådan midt i lejren øh, sidste Lige over sidste halvdel af lejren, så kan du give den gas der, men, og heller ikke gøre det lige til sidst. Mm. Gør det sådan midt i, hvis, øh, hvis du føler, at, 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 at du har overskud til det. Nemlig. Var det ikke... Øhm, Jeg tænker, det var, var det ikke ordene? Jo. Det var lige sådan en lille uh, træningslejre special. Ja. Øhm, Her mellem jul og nytår forhåbentlig. Ja. Øhm, så vil vi bare ønske god jul og øh, godt nytår derude. Yes. Ciao. Ciao.